Nogle gange føler jeg bare, hvis jeg havde været mere som dig. Altså... Som mig? Ja, som dig. Du er så sådan... Altså, du er så lige til. Altså på den gode måde, ikke? Du er sådan... Og mig, der er bare så meget drama hele tiden. Vi er done! Forstår du? Done! Fucking done! Kom hjem. Vi skrider. Fuck ja! Fuck ja! Ved en nødlanding på vand, træk derved redningsvesten over dit hoved. Når du er udenfor, træk i de røde snore for at puste vesten op. Hvis det ikke virker, blæs derved i mundstykket. You told them. I know, we're meant to wait. You could die, Leo. That's not going to happen. How do you know that? It's not going to happen. Great. Blind optimism wins the day. Det er en fantastisk fortælling. Virkelig smukt skuespil. Jo, tak. Men det er vi jo også fru Hellelund. Det er vi også fuldt så. Ja, altså. De bedste skuespillere, det er dem, der ikke ved, de spiller. Det var da rigeligt. Det var rigeligt, skal jeg mene. Skal vi tage i byen? Jeg skal fandme ikke i byen. Jeg skal hjem og sove, og jeg skal da slet ikke i byen med dig, når du har det der på.